kan vi sige velkommen til første stop på 7. klasses guidede rundvisning her i det indre København. Værsgo til jer. Ja, vi vil gerne fortælle lidt om Nationalmuseet. Og jeg vil starte med at fortælle lidt om bygningen, som vi kan se her. Det er oprindeligt en gård fra 1688, som Frederik 6. han købte til en privat grund. Og så i 1743, der blev Christian Frederik 5. gerne have huset. Og han købte det så, og så blev det så til, og nu hedder det så Prinsens Palæ. Og det ville han også bare bruge som privat brug, men han ville have ombygget til et andet stil, og så valgte han at få ombygget til sådan noget barokstil. Det er sådan noget træ og mørkt, og noget klunkestil. Det er sådan noget meget overdrevet rødt, faktisk. Og noget rokoko-stil, som også er sådan noget lidt mørkt træ. Og i 1849, der kom der et andet museum til at ligge her. Og det gjorde der lige før det her Nationalmuseet. Og så nu, der ligger der Nationalmuseet. Ja, og samtidig med, at der blev bygget det her i Danmark, så havde Danmark en konge. Og i den tid, der bestemte kongen, hvornår der skulle være krig, og det var ham, der styrede opkrævningen af skatter, og det var ham, der tjente en masse penge. Og han kunne både ansætte og fyre statslige ansatte. Det var egentlig ham, der bestemte det hele. Ja. Og hvis man sagde kongen imod eller gjorde red, så blev man ikke blive straffet med døden. Størrelsen af Danmark på det tidspunkt, det var, at Danmark fra 1660 til 1788, der bestemte kongen i Danmark over Norge, Island, Grønland og Færøerne. Han var også hertug i de tyske